Yes, det er usability test her af navigation på Beckett's side. Og første spørgsmål lyder: Hvem er holdet bag Beckett? Ja, hvis nu er det, vil jeg gerne under den her om også, og sådan noget, den her holdet. Og så vil jeg jo ned og se en gang. Og der står så folkene bag Beckett, og så kan jeg så læse mig til, hvem der er direktøren i firmaet, og hvem er, alle de forskellige ting, og se, hvad det egentlig står for, hvad de står for. Og så kan jeg også se et billede af dem. Det viser, at jeg faktisk kan tage fat i dem, hvis jeg har brug for dem. Og vide, hvem der er hvem. Perfekt. Yes. Tilmeld dig Beckett. Ja, der kan jeg hurtigt se en tilmeldingsknap oppe i toppen af menuen, så den vil jeg klikke på for at gå ind og tilmelde nu. Og så kan jeg se, at der står en masse fordele, så hvis det var, at jeg gerne vil have et medlemskab, så kunne jeg få det. Så vil jeg rulle ned, og så vil jeg faktisk bare gå ned og oprette mig en bruger. Find linket til kunst- og køkkentøjs hjemmeside. Kunst og køkkentøj, okay. Jeg vil først gå tilbage på forsiden. Og hvis jeg skulle være sådan en person, der ikke rigtig vidste, at logoet egentlig var et link tilbage til forsiden, fordi det er ikke sikkert, at alle, der gør det, så vil jeg faktisk ikke vide, hvordan jeg skulle gå tilbage til forsiden, fordi der er en, der hedder Blive Bager om os jobs, log ind og tilmeld, men der er ikke noget, der siger forside, eller hjem. Men nu ved jeg sikkert, at der klikker man tilbage på forsiden, det gjorde den også. Og I sagde, at jeg skulle finde hvad? Undskyld. Linket til kunst- og køkkentøjs hjemmeside. Kunst og køkkentøj. Så der vil jeg nok blive lidt forvirret, fordi der er noget, der hedder Blive Bager, om os, shops og log ind. Så vil jeg gå under shops måske. Står der at købe bagerudstyr her. Og kan jeg få den igen? Ja, kunst og køkkentøj. Kunst og køkkentøj. Altså jeg skal finde det, eller hvad? Ja. Nå, okay. Shops, det ville nok ikke umiddelbart være det, medmindre at det var meningen, at jeg skulle ud og købe noget. Pas. Jeg ved det ikke, hvad jeg skal gøre herfra. Okay, den ligger lige der. Okay. Men det var bare linket der til den anden ting. Okay. Ja, men det er også... For mig der ligner det en masse udbyder til køkkengrej, hvor det er, at hvis det var, at jeg skulle købe noget køkkengrej, nu sagde jeg ikke, det stedet, at jeg skulle ind og købe noget køkkengrej, men hvis jeg skulle købe noget af det sted køkkengrej, jo, så vil jeg selvfølgelig klikke under shops, og så kan jeg godt se, at der er en masse bageudstyr. Men jeg kan kun se, de forskellige producenter af bageudstyr. Jeg vil ikke rigtig kunne vide, at det egentlig var, hvad de sælger, eller det er deciderede links. Jeg vil nok blive lidt forvirret over det der. Ja, det er heller ikke selv. Jeg vil heller ikke kunne se, at det ligner kategorier, i hvert fald hvis det skulle være kategorier til, du kan klikke ind under. Så at det var en slags form for kategori til køkkenrej. Yes. Cool. Opret et event. Oprette et event. Okay, hvis jeg skulle oprette et event, så vil jeg regne med, at det er fordi jeg bager, så vil jeg nok logge ind. Og jeg kunne ind og oprette et event. Ja. Så kan jeg se, at jeg logger ind. Okay, nu er du logget ind. Ja. Det er din profil. Yes, så ser jeg godt ud. Altså, hvad er oprette et event? Ja, altså, der står oprette en opgave. Jeg vil nok umiddelbart sige, at det er oprette en opgave. Men når I siger oprette et event, så ja, det må være oprette en opgave. Jeg skal klikke ind på for at oprette et event. Ja, okay. Det er det så ikke. Nej, okay. Forskud igen. Oprette et event. Så vil det umiddelbart mene, at man skal være logget ind, for man kan oprette et event. Okay, der er noget, der hedder events, men der er ikke et link til events. Og nu eftersom det er en one page, der scroller ind ned til de forskellige ting, så mangler der vist et menuknap til events. Men okay, nu kan jeg så finde ud af, hvis jeg så scroller ned ad siden, så kan jeg finde det, der hedder events, og så kan jeg så se, at der er en knap, der hedder oprette event, så vil jeg derfor klikke på den for at oprette med et event. Ja. Ja, nu kan jeg klikke ind på det. Ja. Er der flere... Rediger et billede på din profil. Ja, så vil jeg selvfølgelig logge ind på min profil, og så vil jeg gå til min profil, så vil jeg gå til redigere profilen. Kom så. Nå, Nej, det virker ikke. Det virker ikke. Jeg skal komme på profilen. Altså, men okay.
Yes. Så vil jeg gå ind og redigere profil i hvert Ja, fald. det er fordi billederne ligger længere nede. Og nu kom der også lige pludselig anmeldelse. Okay. Og redigere galleri med billeder. De sagde, at jeg skulle redigere med profilbillede, eller redigere med... Det er bare billeder. Ja, for det kunne godt lige skrive skarpere. Ja, om det enten er albumsbilleder, eller om det er... Ja. Hvor vi går tilbage. Eller sådan noget. Er der flere... Hvad kræver det for at købe en kage via Nej, Baggett? Nej, så er der ikke flere. Nej, det var bare det. Yes. Jamen, det er rigtigt. Du tog fat i mange af de problemer, jeg selv har tænkt over.